Jeg har en ø-mand i studiet, som laver bacon, og det for mig der er det ligesom, at der er to juleaftener på året. Det har jeg virkelig set frem til, og han har noget af sit eget bacon med, og jeg har købt noget bacon i supermarkedet, og nu vil jeg prøve at se, hvad det egentlig virker, og hvordan det gør, og hvorfor er god bacon god? Jamen altså, bacon er jo fantastisk, fordi går man ind i den her verden, hvor du virkelig begynder at nørde med bacon, så dukker der lige pludselig en masse ting, forhold op, som man egentlig skal tage stilling til, hvordan man nu laver det her, jeg kalder det perfekte bacon. Ja. Det vil sige, altså, hvordan salter du bedst dit bacon? Hvordan ryger du dit bacon bedst? Hvordan modner du dit bacon bedst? Og inden du egentlig begynder den her rejse med selve forædlingsprocessen, så må vi også ind og tænke over, jamen, hvad er det for en grisebasse, der egentlig egner sig bedst? Og der er egentlig forskel på, hvilken gris man anvender til at producere bacon af. Ja. Du har jo også noget at gøre med, altså kvaliteten af kødet har jo også noget at sige med, hvordan dyret også bliver slagtet. Ja. Om det er super stresset, inden det bliver slagtet, så sker der jo også noget med kødstrukturen. Ja, der er alle mulige hormoner og ting og sager, der ryger ud i blodet. Fuldstændig. Du har noget bacon med. Vil du prøve at fortælle, hvad det er for noget? Ja. Alle sammen er dansk økologisk, for dansk økologisk ris. Den første, vi har, det er almindelig bacon. Det vil sige, at der er jo kun salt og røg i. Ja. Den næste, vi har, det er med økologisk sortpeber, der er tilsat. Og den sidste, vi har herover, det er med en pebermix, som består af rosapeber, hvidpeber og kubebpeber. Den måde, jeg producerer bacon på, er, at jeg først tørsalter. Her tørsalter mellem 8 og 14 dage. Ja. Med nøjagtig saltindhold, så jeg får den rette saltmængde, jeg synes, der så skal du, være. Så du måler bacon. Salten op, inden du, yes. Og så ligger bacon i. Har du så ikke bare sådan en hel balje med bacon? Eller, det er, nej, jeg ser, det er typisk, eller er det per styk, at du... Det er per styk. Ja. Det er per styk, jeg laver sådan en kontrolleret saltning. Okay. Når det så bliver færdig saltet, så bliver det så skyllet. Og så bliver det hængt til tørre, inden det skal ryges. Og så bliver det så koldrøget. Koldrygning, som jeg forstår det, det er under 20 grader, ikke? Og varm 25 grader, siger man. Okay. Der er sådan lidt forskelligt, der siger noget. Jeg vil sige, at ved varm rygning, så starter du måske ved 45, eller ja. Halv varm rygning, ikke? Og så har du jo det der olerygning, hvor du måske er det om 80 grader eller sådan noget. Jeg har selv bøgesmul, jeg lægger op, og så tænder jeg, og så hænger bacon derinde, og så ryger det stille og roligt. Ja. Det tager cirka 2 døgn at koldryge det. Det kommer jo lidt an på, med rygning er det jo, der er jo mange faktorer, der spiller ind. Det er jo temperaturen og luftfugtigheden, ja. Som jo er en af de største faktorer, der spiller ind. Efter det er blevet koldrøget også, så bliver det jo modnet, og her modner jeg jo i minimum 30 dage. Jeg er modnet op noget op til 150 dage og sådan noget. Okay. Og det er jo også med kontrolleret luftfugtighed og temperatur. Ja, for det ikke bliver alt for tørt, eller? Ja, der er jo noget, hvis luftfugtigheden er alt for lav, så kan der danne sådan en super hård skal ude rundt om, og så kan det ikke rigtig tørre ud ordentligt. Mm. Er luftfugtigheden alt for høj? Det har jeg så oplevet faktisk med mit, ja. Så kommer der sådan en hard casing, tror jeg, man kalder det. Og så, hvis luftfugtigheden er alt for høj, så kan der komme sådan nogle små skimmelsvampe og andre hyggelige fætter på, som man jo helst vil undgå. Ja. Så det er lige med at have en rigtig relativ luftfugtighed. Der er lidt andet bacon der. Ja. Ja, man kan jo se det der skiveskåret industribacon derovre, det er jo for to forskellige. Det er ikke tørret særlig meget. Det er også tydeligt, at der er nitrit i, som jo er farven, der afslører det meget tydeligt. Den her lidt unaturlige røde pinke farve, der er i. Ja, jeg prøver lige at tage dine stykker over ved siden af, så vi kan sammenligne. Det er, sådan, det er jo meget mere brunt og meget mere fast. Det er det. Det føles mere som sådan en sydlandsk skinke, dit bacon. Det er det, og det er grunden til, at mit er mere fast i det. Det er jo fordi, jeg bruger ca. 150 gram gris for at producere 100 gram bacon. Hvorimod det her industrimodeller, de går fra at være 80 gram gris til 100 gram bacon. Ja, der kommer noget mere vand i. Så tænker man, hvad så er de sidste 20%? Det er nemlig vand, ikke? Ja. Der bliver pumpet ind der, ikke? Og det gør jo også, at det er derfor, det sprutter mere på panden. Den anden, så har du et stykke der. Jamen, det er jo også noget, der er lidt fint pumpet, ikke? Med lidt saltlager og lidt andet. Ja. Da jeg var barn, der min mor, hun købte altid sådan et helt stykke bacon.
Ja. Det, alt det der med, hvad det hedder, bacon i skiver, det var kun for de rige. Ja. Så det var meget længere op i min ungdom, inden jeg begyndte at få sådan noget færdig udskåret bacon. Ja. Jeg er vant til, at bacon det er sådan en halv centimeter tyk, og så er det stegt helt tørt og næsten sort. Ja, ja. og det er jo også klart fordel, hvis man har et helt stykke, for det kan du selv bestemme tykkelsen. Ikke? Ja. Du kan selv, hvordan du nu vil. Men minder du at have det tyndt? Men minder at være det tyndt, ikke? Ja. Og nu er jeg så tændt på det, og jeg har sat det på P og 175 grader, så i løbet af kort tid, så er den deroppe. Ja, det kan jeg jo se her. Det går jo... Jamen, hvad tager det? Det er under et minut. Ja, det er fidus, når man starter det med P. Ja. Normalt så vil man måske starte det med 7. Og se, det her, det koger. Det koger, ja. Ja. Det starter med at koge. Og den er endda ikke engang så højt op som det andet derovre. Den er så på 175, den her over. Ja, den her er på 175 yes. Nu. Og den her er det lige om lidt. At der er jo selvfølgelig forskellige tilgangsvinkler for, hvordan man gerne vil have sit bacon. Skal det være super sprødt hele vejen igennem og gerne med lidt sort overflade, eller skal det være helt fint blødstegt eller lidt midt imellem eller sådan noget? Ja. Jeg anbefaler altid, at man lige skal smage det blødstegt i hvert fald. Det synes jeg Jeg er spændt på at se, hvad du mener af blødstik, så. Jeg siger, at vi kan faktisk godt smage det nu. Altså. Okay, så lidt stik bacon har jeg aldrig prøvet for. Det skal du... Det behøver ikke den helt store model, det her. Den første, hvad skal vi smage først? Ja, vi skal smage den danske økologiske først. Ja. Så vil jeg tage de to stykker her. Du har smagt det. Ja. Det er rigtigt. Er det røget på bøge? Ja, det er bøgesmuld. Ja, så det smager så godt. Mm. Og der får du jo... Du får jo utrolig... Du får den her... Altså, der er jo sådan en meget fed smag. Mm. Og så har du, hvor smagen den sådan bliver ved. Også når man engang er færdig med at tygge. Du mærker også lidt modstand i det. Og Det er jo klart, fordi at jeg trækker jo meget væske ud. Ja. Så bliver det jo mere kompakt på den måde. Der. Nå, så vil jeg prøve at smage på... De andre produkter. Ja. Det er jo så en af dem der. Ja. Industri. Den smager mere skænke. Ja. En sådan røget skænke. Den har meget, og også markant mere salt i. Ja. Og har ikke så meget smag. Nej, det er mest salt. Ja. Det her, det er svært at stege, fordi når man steger det, så burer det på den måde der. Ja. Så det, der er sgu ikke meget fedt i, før, og det har ikke noget problem med, at der er fedt i. Det er bare et spild af... Skal vi prøve at smage den? Jeg tænker, vi tager den der først. Okay. Vi tager sådan en hamburryg. Ja. Sådan en lidt hamburryg-smag. Ja. Ja, sådan en meget mild hamburryg. Ja, sådan en meget mild industri-hamburryg der. Ja. Med sådan lidt... Ja, det er sjovt, fordi i forhold til dit, der smager bacon, ikke af bacon. Ja. Det er også det er lige, men det er jo meget, man har været vant til alt det her, altså man kan sige, det her industri i rigtig lang tid, så man har jo fået et eller andet, at det er jo sådan her, der skal smage. Hvad var det, du snakkede noget om at stege bacon i smør? Nu skal vi prøve at stege det i smør. Det vil jeg gerne høre mere om. Ja, bliver godt. 175 grader her med smør, det vil jo gøre, vil det gøre, at det bliver sort, eller bliver det, får man den her... Jeg tror 175, er, når man har noget andet i panden. Der ligesom også afgiver vand, så, hvad det hedder, så plejer 175 at være fint med smør. Okay, jamen så lad os da bare prøve. Vi tager peberbacon. Bare nøjes med et stykke nu. Det er jo, du kan også spise det bagefter der. Så, så er det okay. Så kan det være, nogle af de andre også skal smage. Ja, nu hørte jeg ikke lige, hvad du sagde. Bacon, der bliver bagt godt igennem i smør. Ja. Så kommer vi vel snart ikke tættere på lyksaligheder der. Nej, og der er så fordelen med, for lige at snakke om stovet kort øjeblik, at væsken er kogt væk af smøret, så det står ikke og syder. Og det brænder heller ikke på. Man kan se, at det beholder en fin gylden farve. Egentlig. Og hvis man ikke lige står ved siden af M-hatten, så kan man dufte, at det dufter den der nøde. Ja, det er virkelig godt. Nå, skal vi ikke bare smage den Det er jo det dig, der... Det kan da ikke gå helt galt. Jeg er jo helt forvirret, når det ikke bare skal stejse helt stift. Ja, altså vi kan godt give en, vi kan bare lægge et stykke på nu, som vi bare giver lidt længere. Skal vi prøve det? Med peber også? Ja. Det er jo rigtigt, nu kan du dufte det her dejlige smør. Ja, men læg mærke til, at det ikke bliver brændt endnu smør overhovedet. Hvorfor er du virkelig smørt? Man bare omkapsler det.
Og så med den her lidt brunede smørsmag. Hold da kæft. Lad os prøve at køre 190. Det er i hvert fald en forskel. Jeg plejer at sige, at 5 grader, der kan man se forskel, når man har kørt temperaturen op og ned. Ja. Når man steger. Altså hvis man er nede og laver sous vide og sådan noget, så er det jo 1-2 grader, der er forskel. Ja. Men når man er sådan op og steger, der skal man en 5 grader. Og jeg synes 10 grader tit for, at det giver mening. Ja. Og nu får den lige 15 grader mere. Jeg anbefaler egentlig altid, at man steger på panden. Det er fordi, man kan... Kan man jo samtidig nyde synet og duften af tingene, ikke? Ja. Og det går jo rimelig hurtigt, når man bare skal blødsteg, så er det ingen problemer. Nej. Og specielt hurtigt her, det må jeg jo nok sige, man lige bliver overrasket, ikke? Den kommer jo hurtigt op, ja. Så er det lige vendt et par gange, og så er det færdigt. Det opfører sig, som kogerej naturligt burde opføre sig. Ja. Og når man så kommer over til noget, der opfører sig, som det plejer. Ja, jeg kan godt huske, der var lige, vi står hele tiden og drejer her. Ja. Lad os se. Der forsvinder meget af smagen, når det bliver stik så meget. Og i hvert fald smart, den kan man ikke komme udenom. Nej, det kan man ikke. Men det smager sådan... Mm. Det bliver sådan mere koteletagtigt. Ja. Det trænger til, og det er bare bedst, når det er blødstegs. Ja. Der skriger det bare efter mere. Ja. Wienersnitzel. Wienersnitzel, ja. Med røgsmag. Mm. Det er jo den her med aromatiske peber her. Ja. Ja, den er sådan lidt mere krydderurter, eller mere krydderiagtig, sådan lidt kanel, allehånd. Det er jo julebacon. Det er jo måske sådan julebacon, der er. Ja. Mm. Du hører ikke nogen glæder herfra. Nej. Nå, men det kunne være, vi skulle prøve det her sprøde. Ja, det må vi hellere da. Og nødigt ven, vel? Ja. Der synes jeg faktisk, at peberet kommer mere til sin ret, når den er mere tørstigt her. Ja, den får noget mere. Det er nok også det her, man taler jo også om, at man også rister krydderier af, inden... Ja. Man bruger det i retter også, og det gør vi jo egentlig her sammen med bacon. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men vi kan i hvert fald konkludere, at jeg vil sige, 175 grader er nok rigtig god til at både blødstege, men sådan set også at sprødstege, for vi gav den jo egentlig bare lidt længere. Ja. Og så selvfølgelig den med smøret, ikke? Der er det jo netop egner sig rigtig godt til blødstegning. Ja. Men det giver bare sindssygt meget fedme indtil. Ja, men det skal jeg huske til næste gang, jeg steger til hustruen, der gerne vil have blød bacon, så får hun det med smør. Ja, det var fedt. Ja, jamen, det var hyggeligt. Jamen lige måde. Så, jeg vil ikke give hånd, fordi det er stadigvæk den tid, hvor vi ikke må det. Hvor vi ikke må helt. Tak for det. Jamen selv tak. Ja.